Det er de færreste, som kan sidde og se Tour de France i fjernsynet om sommeren og se de professionelle ryttere kæmpe sig op ad Tour de France-bjergene, og som så kan sige, at de selv for bare få uger siden er cyklet op af præcis de samme bjerge. Men det kan rytterne på cykelnerven. På cykelnerven der cykler vi hvert år de legendariske Tour de France-bjerge, stigninger og hårnålesving, som er vurderet af eksperter til at være de afgørende Tour de France-stigninger det pågældende år. Det er en ganske særlig oplevelse, det her med at udfordre sig selv fysisk og mentalt, men også at gennemføre 4 dage i de franske Tour de France-bjerge sammen med resten af rytterne på cykelnerven. Vi gør det nemlig også for andre end os selv. Vi gør det for hver og en, der er berørte af sklerose. På cykelnerven tager vi hvert år kampen op mod Tour de France-bjergene, men samler også penge ind til det, som er målet med det hele. Forskning, der skal føre til en verden uden sklerose.